velkommen til Guldtuben. Tak skal du have. Og du er klar til at komme ind og se nogle YouTubere? Ja, det går ud fra, det er det, jeg skal jo. Ja. Hvad er dit eget forhold til YouTube? Nå, men jeg har jo også selv lavet en del YouTube-videoer, så det er jo meget naturligt, at man også er lidt interesseret i, hvad andre laver. Ja, og hvad betyder generelt alt det her sociale medier for dig? Altså, hvor vigtigt er det i din hverdag? Jamen, jeg tror ikke, jeg var noget som helst uden de sociale medier. Det er jo en platform, man har til at lave det, som er ens lidenskab. Og det er det, jeg gør. Hvad går du ellers har travlt med for nogle projekter i øjeblikket? Jamen, jeg er lige vendt tilbage fra Sverige og har lavet nogle videoer med nogle svenske mennesker. Jeg lagde en video op i går, for eksempel, som går rigtig godt. Det er dejligt. Ja, det er dejligt. Kan du fortælle lidt mere om den video? Jamen, det er med en svensk kendt en fyr, der hedder Markus, som minder lidt om måske danske bubber. Okay. Han klarer det rigtig godt, i hvert fald. Ja. Det lyder da godt. Hvad glæder du dig mest til i aften til at se dig inde så? Jeg aner det virkelig ikke, for jeg aner ikke, hvad jeg skal se, men jeg glæder mig til det hele. Tak skal du have. God aften. Det er godt i lige måde.